Jeg hedder Frederikke Hvidl, og jeg spiller rollen Heather, Wills kæreste. Og Heather, hun er indbegrebet af en kvinde, som elsker for meget. At arbejde med rollen Heather har betydet rigtig meget, eftersom det er en karakter, som ikke ligger så langt væk fra mig selv. I hvert fald en del af mig. 21 Guns, det må absolut være et favoritnummer. Det er meget smukt, både melodimæssigt, men altså det er virkelig, virkelig en rørende tekst. 21 Guns, lay down your arms. Det er en anderledes musical, og jeg er sikker på, at mange af de mennesker, som ellers ikke normalt er til musical, vil få sådan noget af en aha-oplevelse. For det første så er Green Day-musikken jo bare fuldstændig fantastisk. Så har vi en helt enormt fed scenografi. Og ja, nej, men det skal ses. Det ser hammerende fedt ud. Don't wanna be an American idiot.